Hvad er de største udfordringer for iværksættere i dag? Altså, der er jo en hel del udfordringer, men lige for øjeblikket og de sidste 3-4 år har vi oplevet et meget stort efterspørgsel på, kan man sige, adgang til likviditet. Så man kan sige, at de her lånemuligheder, man altid har skulle have i tøjbranchen, de er blevet meget snævret ind de sidste 5-6 år i hvert fald. Og der er ikke rigtig noget, der ser ud til lige her nu, at der er lys forud lige nu. Så som jeg siger, som helt ny og iværksætter, så er det nok det største enkeltstående issue, der er. Hvad kan man gøre ved det så? Jamen altså, der er jo forskellige muligheder. Det ene det er jo selvfølgelig at gå ud og søge i det private marked, og det er typisk dyrere. Og så det sidste nye, som vi også igennem WARE prøver at undersøge og hjælpe vores medlemmer med, det er, hvordan man kan komme videre med for eksempel sådan et begreb som crowdfunding. Og der er nogle forskellige muligheder for crowdfunding, som vi har undersøgt, og som vi vil hjælpe vores medlemmer med i løbet af året her. Hvad vil det sige? Vil det sige, at det i dag ikke er nok at være dygtig og have en god idé? Nej, det er ikke nok. Det tror jeg nok, det aldrig har været. Altså, man skal jo også have lidt held, og der er også noget med timing, og der er forskellige ting, der ligesom kommer ind der. Men der er ingen tvivl om, at det er nok blevet skærpet. Altså, det er ikke nok, at man bare selv synes, at det er godt, og man har en idé. Der skal virkelig arbejdes og knokles på, og man skal i højeste grad udnytte sit netværk mere, end man nogensinde har skulle.